Danmark er et landbrugsland med en stor husdyrproduktion, og derfor dyrkes der også store mængder foder på de danske landbrugsarealer. Alligevel har det samtidig været nødvendigt for både konventionelle og økologiske landbrug at importere store mængder soja fra udlandet som proteintilskud i husdyrfoderet. Importeret soja udgør imidlertid en stor klimabelastning, da det ofte dyrkes i områder, hvor der tidligere var regnskov og samtidig transporteres over store afstande. Derfor har det længe været et ønske, især inden for økologisk landbrug, at finde alternativer til importeret soja, og især til enmavede dyr som grise og fjerkræ, der har et stort behov for koncentreret proteinfoder. Erik Fogh fra Innovationscenter for Økologisk Landbrug har siden 2012 deltaget i samarbejde med flere andre aktører for at få undersøgt, om udvinding af protein fra kløvergræs vil være et brugbart alternativ til importeret soja. Jeg kom ind i det her arbejde i 2012, hvor interessen for det her nye bioraffinering det kom rigtig stærkt frem. Og jeg så nogle klare muligheder for, at det ville være en rigtig god idé for økologisk landbrug, fordi man dyrker kløvergræs til at udvinde det her protein, og det passer rigtig godt ind i sædskifterne i økologisk landbrug. Græsprotein har en aminosyresammensætning, der er meget tæt på sojas, så det har nogle rigtig gode kvaliteter. Det viste sig, at der var også en del forskere på universiteterne i Danmark, som havde fokus på det her og var begyndt at kigge og teste nogle af teknikkerne. Og så var der i landbrugsorganisationerne også en interesse for det her, fordi man kunne godt se, at man havde et klimaproblem med at importere så meget soja. Så der var flere kræfter, der gik ind i det her, og det gjorde så også, at det var mulighed for at søge midler til at få udviklingsprojekter inden for området. Og der kom jeg med i et udviklingsprojekt, som havde fokus på at se, om vi kunne lave økologisk foder, og i første omgang til fjerkræ. De første projekter gav gode resultater, og det gjorde så, at hele interessen for det her blev større. Og så kom der flere projekter, og blandt andet et projekt, der viste, at man kunne fint bruge græsprotein til grisefoder. Og det skærpede så yderligere interessen, og man begyndte at kigge på, kunne vi også udvikle det til fødevarekvalitet? Hvilke teknikker skulle der til? Kan man optimere hele processen? Og sådan har en række projekter kørt frem til i dag. På baggrund af de gode resultater fra forsøgsprojekterne blev der bevilget midler til etablering af 2 prototypeanlæg til udvinding af græsprotein. Det ene anlæg startede op i 2020 på det økologiske landbrug Ausumgaard i Vestjylland. Ausumgaard driver økologisk planteavl og svineproduktion samt en konventionel kyllingeproduktion og har deltaget i udviklingsarbejdet med græsprotein siden 2018. På anlægget udvindes græsprotein ved, at det friskhøstede græs først knuses og presses, så saften tages fra. Det er fra selve saften, proteinet udvindes. Man varmer saften op til 80 grader, så proteinet udfældes som gryn og centrifugeres til et koncentrat i en stor centrifuge. Koncentratet kan derefter tørres og anvendes i foderblandinger som erstatning for soja. Christian Lundgaard Karlshøj, der driver Ausumgaard, kan se flere fordele i produktion af græsprotein på et økologisk landbrug som Ausumgaard. Her på Ausumgaard passer det super godt ind med græsprotein, fordi i forvejen der havde vi jo økologisk planteavl, og der ville vi rigtig gerne have noget græs ind, og der hjælper græsproteinfabrikken med, at vi får endnu mere græs ind, eller kløvergræs. Og før, der tog vi bare, græsset og kørte over i biogasanlægget, fordi vi gerne ville have alle de gode effekter i sædskiftet af græsset. Men nu, der kan vi så tage græsset og køre det igennem græsproteinanlægget, og så får vi jo egentlig en masse græsprotein, som vi så kan sælge. Og så har vi, restprodukterne, som jo så er græsfiberen og brunsaften. Når vi har taget protein ud af saften, så kalder vi det brunsaft. Og det kører vi så begge dele op i biogasanlægget, og der er det så forarbejdet så hårdt, sådan så at det faktisk har en større værdi for biogasanlægget, og så er det frist, og vi har ikke noget ensileringstab. Og så kører vi det igennem biogasanlægget, altså bare restprodukterne, og så kører vi alle næringsstofferne ud på markerne igen. Så laver vi andre afgrøder, men også kløvergræs, og så kører vi egentlig rundt igen. Udover at den fiberrige græspulp kan anvendes i biogasanlægget, har forsøget desuden vist, at det måske vil kunne anvendes i foder til køer. Forud for etableringen af de 2 prototypeanlæg er der foregået en lang udviklingsproces. Den her udviklingsproces med græsprotein, den har jo involveret en række aktører. Der har vi været repræsentanter for landbruget og for landmændene og deres interesser, og har været med til ligesom at drive projekterne frem. Og det har så været i høj grad i samarbejde med universiteterne, der har kunne lave de undersøgelser, der skulle til.
Og så har foderstofindustrien så også været med i projekterne og har kunne se og teste, hvordan kan det her græsprotein anvendes som foder. Så det har været et rigtig godt, tæt samarbejde mellem forskellige aktører. Kronologisk set startede udviklingsprocessen med de første småskalaforsøg, der blev foretaget i perioden 2009 til 2012. Fra 2012 til 2016 lykkedes udvinding i større skala, der blev gennemført foderforsøg med høns og undersøgelser af potentiale i forhold til biogas, økonomi og bæredygtighed. I 2017 til 2020 blev der arbejdet med optimering af høst, udvinding og opbevaring, og der blev gennemført foderforsøg med grise samt udarbejdet design af prototypeanlæg. Og endelig i 2020 og frem til i dag er blandt andet anlægget på Ausumgaard blevet etableret og en egentlig produktion af græsprotein sat i gang. Selve anlægget på Ausumgaard drives i et konsortium mellem Ausumgaard og foderstofvirksomheden Vestjyllands Andel. Vestjyllands Andel har deltaget aktivt i udviklingsarbejdet siden 2014, og direktør Sten Bitsch mener, at der er flere gode grunde til, at græsproteinet har en fremtid. De erfaringer, vi har haft, har været gode, og jo mere produktion vi har, jo mere produkt vi har, jo mere tror vi på at produktet er godt. Og vi har ikke fortrudt det. Græs er en stærk, solid afgrøde, i hvert fald på vores breddegrad, og kommer til at være en helt central del af løsningen, både på biomassesiden, på proteinsiden og måske også på andre industrielle anvendelser i fremtiden. Vi har en stor kulstofindlejring i græs, og det er vel den afgrøde, vi har i Danmark, der har den største kulstofindlejring. Overhovedet ord kan måske komme tæt på, men græs er i hvert fald højt. Og det er den, fordi den udnytter fotosyntesen året igennem, og det bliver helt afgørende for landbruget i fremtiden, at vi kan fange så meget CO2 som muligt. Om det kan blive et stort eksporteventyr, det tror jeg sådan set godt, det kan. Der sker jo rigtig meget eksport af biogas i biogasindustrien i øjeblikket ude i den store verden, og der tænker jeg, at et græsproteinanlæg vil være helt oplagt add-on til sådan et biogas. Det er i hvert fald den vej, vi ser, at det har det bedste og mest tilbagebetalingsværdige liv. Der synes jeg, at det her det har været et rigtig godt eksempel på, at hvis man lige åbner øjnene og kigger lidt ud og tænker lidt ud af boksen, så findes der faktisk kompetencer rundt omkring i vores land, hvor man, hvis man sætter dem sammen i en ny industriel symbiose, så kan det faktisk komme noget rigtig godt ud af det. Så kan 2 og 2 blive 5. Åbn døren og i vinduet og møde nogen, du ikke plejer at møde, så skal du bare sætte øje. Meget tyder altså på, at græsprotein kan være en vigtig brik i arbejdet med at løse en række aktuelle udfordringer, som landbruget står overfor i de kommende år. Men hvad er status i 2023, og hvornår vil græsprotein vinde større udbredelse? Det er vist, at det kan lade sig gøre. Det kan også opskaleres, og det er tæt på at være kommercielt bæredygtigt, rent økonomisk. Så det jeg forventer, det er, at nu gives der tilskud til flere anlæg, og jeg er sikker på, at når vi kommer 5 år frem, så er det ikke usandsynligt, at det økologiske forbrug af protein, det er rent dansk produceret. Og at man også er begyndt at finde løsninger til det konventionelle landbrug.